Fatima! Vem aqui! Vem do céu, Fatima! Easy. Station! Okay. Hej, far. Var det godt at se dig igen? Jamen, for at sige det som det er, så er det jo heller ikke nogen nem situation for Elias, det her, vel? Ja, med dig, Anton, som rejser så meget. Og hvis der så også er en masse problemer mellem jer, så... Hvad er det for nogle problemer, du snakker om? Så, Elias. Hvis jeg ikke slår igen, så vil alle de andre bare tro, at de også kunne slå mig. Hvis du slår ham, så slår han dig. Så slår du ham, så slår du... Altså, du holder dig aldrig op. Ikke hvis man slår hårdt nok første gang. Jeg savner dig. Jeg har sagt forlåt. Hvad mere, når det er her eller midt? Hvor er det sygt! Jeg har ikke løjet over for dig. Jeg har Du sagde til mig, at Morten nok skulle blive rask. Du sagde også, hun ikke er ondt. Tror du ikke, at jeg er så ked af de ting, som du er, mig? Nej, det tror jeg faktisk ikke, du er. Far, kan du høre, hvad jeg siger? Jeg har noget virkelig, virkelig vigtigt at fortælle dig.